Rigtig godt nytår. I anledningen af det nye år er der rigtig mange, der har et nytårsforsæt. Men meget tit så handler det om, at der skal ske en masse nyt på én gang. Man skal spise meget mindre. Man skal motionere meget mere. Og måske deltager man i en udmagrende bootcamp eller slankekur. De ting kan godt gøre noget godt, men ofte er det i kort tid ad gangen, og så bliver det hverdag igen, uden at der rigtig er sket noget. Det handler om at gøre noget nyt. Noget, som ikke dræner energien, men som øger energien, både fysisk og mentalt. Her er fem gør. Fordi som vaneændringscoach siger, så handling skaber forvandling. Det har man hørt til hudløshed. Men det er rigtigt. Man skal gøre noget, fordi motivationen kommer ikke af sig selv. Ofte så handler det om, at man begynder at gøre noget, og så kommer motivationen. Så gør det, gør det, gør det noget. Ja, det gør det faktisk. Men det er ikke ligegyldigt, hvad man gør. Så her er fem gør, der er rigtig gode. Den første er fra det store sportsfirma. Bare gør det. Just do it. Det er altså det vigtigste, at man gør et eller andet. Ikke frygt, at man ikke kan, eller at man fejler, men bare kom i gang med at gøre noget, så kommer erfaringerne og resultaterne undervejs. Så det er den første. Den anden, at når man alligevel er i gang med at gøre noget, så kan man lige så godt gøre det godt. Det var et råd, som Mærsk Mc-Kinney Møllers mor gav ham. Hvis noget er ved at gøre, så er det ved at gøre godt. Og det gælder i alle måder, at hvis man gør sig mere umage, så bliver det også sjovere og mere motiverende, og man holder lettere ved. Det handler også om, at hvis man for eksempel vil i gang med en motionsform, og det kan være noget helt simpelt som bare at løbe eller cykle, nogle gange med lidt viden, instruktion, så bliver man hurtigere og dygtigere, og det bliver sjovere i en fart, og man får hurtigere resultater. Så en ting, det er at gøre noget. Nummer to, det er at gøre det godt. Den tredje ting, det er at gøre noget nyt. Det er mit personlige råd. Fordi hjernen kan rigtig godt lide repetition og vaner, struktur, fordi det minimerer stress. Så det skal man endelig have. Men hjernen udvikler sig også kun, hvis der er noget variation, hvis der sker noget nyt. Så derfor, mit bedste tip, gør det til en bunden opgave, én gang om måneden minimum, at gøre noget nyt, noget du ikke har prøvet før. Det giver nogle aha-oplevelser og booster motivationen, både akut, men også på sigt. Så gør noget, gør det godt og rigtig gerne gør noget nyt. Den fjerde, gør hverdag til fest. For selvom man ikke kan springe rundt og feste hele tiden, så fester man generelt for lidt. Det handler om ikke at gemme festtøjet af vejen til nytårsaften, men at bruge det lidt tiere. Tag de fine glas frem, også når man bare drikker vand. Og fest på alle mulige måder, sådan at det hele bliver en lille smule gladere, også til hverdag. Så gør noget. Gør det godt. Gør noget nyt. Og gør noget festligt. Det var det fjerde råd. Det femte, måske det allerbedste, er, gør noget godt for andre. Det er positiv psykologi. Det viser sig, at de, der gør noget for andre, de er meget gladere end de, der ikke gør. Så derfor så handler det om at lave noget frivilligt arbejde, men også måske lave nogle random acts of kindness, nogle helt spontane venlighedsaktioner, hvor man holder tilbage i trafikken, holder døren for nogen, løber nogle ærinder eller gør, hvad man ellers kan for at hjælpe andre. De bliver glade, og man bliver selv meget, meget gladere. Så det var det femte råd. Gør noget for andre,
frivilligt arbejde eller små gerninger, hvor du kan. Med de fem gør, vil jeg ønske dig et rigtig godt nytår, hvor det handler om at gøre noget, der gør dig gladere, der samtidig med giver dig mere mentalt og fysisk velvære. Rigtig godt nytår.